Så YouTube. Roller Cool Game. Jeg roller Game Cool her. Vi skal lave space. Det er en hurtig video det her. Lige på det K-Gaming. Kom nu! Vi gør det igen, det var rigtig sjovt. Jeg sætter mine hænder. Ja. Nu kigger sgu. Vil I kigge, piger? Nå, så er de på at udspionere til det. Yeah, party's in the house. Mit finger om lille klamme. Ad. Jeg fatter virkelig ikke, at følge efter os derinde. Kom. Du pranker med dem, du. Jeg fik vi kom til lidt. Så det er meget pranker med mig. Det var alt for i dag. Vi ses YouTube. Og så sige, YouTuber. 2 words, Rollfinger, fuck you.